Jeg lagde mærke til noget ret interessant i spejlet i morges. Jeg var stadig i udbrud, men rødmen i min hud er faktisk blevet markant mindre. Hvis man sammenligner dag 1 og dag 12, kan jeg virkelig se forskellen. Dag 12 er tilbage på sporet. Jeg starter dagen på samme måde som altid. Yoghurt, et scoop godt reset, granola og blåbær. Det er super simpelt, og nogen vil måske sige, at det er lidt kedeligt. Men jeg kan faktisk mærke, at min energi holder meget mere stabilt i løbet af dagen, fordi jeg har en god bund i maven. Resten af dagen står bare på arbejde og så en lille push-training. Jeg ville begynde at nyde at træne igen, efter min mave var i ro. Det er ret vildt, hvad kombinationen af præbiotiske fibre og en god probiotika kan gøre for ens fordøjelse. Jeg plejede ikke rigtig at tænke over det, to be honest, men en stabil fordøjelse gør bare ens hverdag meget lettere. Man har bedre energi, man har lidt mindre uro i kroppen, og man får en roligere hud. Dagens ratings. Søvn 7 ud af 10. Mave 7 ud af 10. Energi 7 ud af 10. Og en hud 5,5 ud af 10. Så der er små fremskridt og en tydelig forskel fra dag 1. Vi fortsætter i morgen, dag 13.